I et nyt hus som, som det her, jamen, der vil jo ikke være nogen øh, vedligeholdelse de, de første mange år. Typisk kunne beløbe sig til, at man, man faktisk kunne gå ud og, og købe et nyt hus, som er, øh, koster en hel del mere i anskaffelse end, øh, end et ældre hus. Og samtidig så sidder man egentlig med, med det samme tilbage om måneden, når, når alt er betalt.